universe. What a concept. Galakser opstår ved at klumper af stjerner støder sammen. Det er ligesom små Lego-klodser, der bygger en større figur. Bare fuldstændig anderledes. Man kan beregne, hvor hurtigt en galakse vokser med hensyn til antallet af stjerner. Og det gør man ved at kigge på den gas, som der er inde i galaksen. Så ser man, hvor meget bliver den her gas ioniseret. Så kigger man også på varmen af de forskellige stjerner, der er i galaksen. Og så ser man, røde stjerner for eksempel, de er ikke lige så varme som blå stjerner. Og så tænker man lige sådan, hvor meget ioniserer de i gassen, og så stiger det sådan lidt. Og på den måde, så kan man sådan finde ud af, hvor hurtigt det vokser. Ja, og som vi også ser på filmen, så er det altså den her større galakse, der nærmest sætter de små galakser først i omløb, for så til sidst at blive suget ind og blive en del af den store galakse. En galakse med meget gas, den har få og unge stjerner, mens en galakse med lidt gas, den har mange og ældre stjerner. Godt. Jeg vil nu forklare noget om mørkstof. Det vi ser her, de små prikker af de omkringliggende planeter. Man kan finde ud af, at for at planeterne har en så høj omløbshastighed, som de har, og at de ikke bliver slået ud i universet, så skal der være noget andet til stede. Og det kalder vi så mørkstof. Det er noget usynligt, fordi at, det er mørkt. Og man har to teorier om, hvad det kan være. Det kan enten være et supersymmetrisk partikel, hvor hver supersymmetrisk partikel har sin egen partner. Og det kan også være et steril neutrino, som egentlig bare er tungere end en normal neutrino. Man kan beregne, om der er mørk stof til stede ved hjælp af Newtons lov, som siger, at hvis man kender omløbshastigheden, f.eks. månen, så kan man beregne massen af jorden. Ja. Og derfor må der være mørk stof til stede, da galakser ellers ikke vil kunne holde sammen. Enten er der 5-6 gange så meget mørk stof, som der er synlig stof, eller også er der noget helt galt med Newtons lov. Gammaglimt, det ser vi enten når en stjerne den begynder at rotere så hurtigt, at den til sidst kollapser og dør, eller ved kollision af to stjerner. Og når det her sker, så udsender stjernen eller stjernerne gammaglimt, som på fin fysiksprog kaldes jets. Og det er enorme mængder af gammastråling, som bliver sendt ud i universet.